dagens kamp her på Middelfart Stadion er slut. Vi spiller 1-1, og vi skal lige høre, om Christian Flindt er tilfreds med resultatet og kampen i det hele taget. Christian, 1-1. Vi talte om det i torsdags, da vi lavede lidt oplæg til kampen. Det kunne måske være okay med en uafgjort, alt efter hvordan det udvikler sig. Er det sådan, du ser på det nu, eller hvad? Næh, kampen ender uafgjort, så det er jo sådan, det er nu. Vi kan ikke ændre det nu. Der skal ikke herske nogen tvivl om, at vi er på banen i dag for at vinde. Vi kom lidt med en anden tilgang til kampen i dag. Jeg synes specielt i første halvleg, at vi er rigtig, rigtig dygtige i det, vi løber at lave. For at lave et super, super godt mål ved Akker. Har en 2-3 andre aktioner. Akker har en friløber med målmand. Vi har et par andre aktioner også, hvor det kan blive til mere. Men vi får ikke lavet den her 2-0 og måske endda 3, som gør, at vi har mere ro på, da vi kommer ud til anden halvleg. Så må vi rose Middelfart for de første 10 minutter, der kommer de med et rigtig, rigtig godt tryk, som vi desværre er lidt passive på. Så udligner de til 1-1, en situation, hvor vi er for langt væk. Så synes jeg egentlig, vi får kampen ned på vores præmisser igen. Og det bliver sådan lidt til sidst en kamp med to hold, der ikke rigtig vil ofre nok til at det der holdene fortjener sejren. Så set sådan ud over en bred kamp, så var der muligheder for mere. Men vi er selvfølgelig fint tilfreds med at få det ene, når det nogle gange blev sådan, som det blev. Og indsatsmæssigt, altså den indsats, der bliver lagt på dagen, kan du også kun være tilfreds med sådan set over det meste kamp? Ja, som du selv siger. Jeg kan også høre på dig, du er tilfreds. Jeg synes, der blev investeret rigtig godt. Vi stod godt, vi stod kompakt, vi bakkede godt op for hinanden. Vi tog de dueller, der skulle tages. Og jeg synes generelt, at vi så et rigtig godt SIK-hold, der stod og knoklede sammen og var i samme båd. Vi mistede ikke for mange spillere, når vi tabte bolden. Folk var lynhurtige til at komme ned på plads. Jeg har ros gutteren. Jeg synes, de viser en god team spirit og et sammenhold. De ting, der er vigtige for os. Så jeg synes, det var en positiv indsats i dag, absolut. Men vi vil gerne have haft 3 point. Men det var også en lidt anden type fodbold, vi måske kom med i dag. Lidt en anden måde, vi greb det ind på, var det ikke det? Jo, altså vi var ikke høje i vores pres, som vi har været igennem langt det meste af sæsonen. Den måde, vi har valgt at sige, at vi gjorde det på i den her kamp, at vi vil skabe nogle simple og nogle nemme rammer for, at vi ikke kommer til at flyve lidt frem og tilbage og ikke rigtig have sammenhæng i kæderne, men være tætte, være kompakte, stå godt, gøre det svært for modstanderen. Det var vi rigtig, rigtig dygtige til, især i første halvleg og også i en halv times tid i anden halvleg, synes jeg, der er vi også rigtig dygtige til det. Og det er så fint ud, synes jeg, i forhold til det er noget, vi ikke har trænet så voldsomt lang tid siden sidste kamp. Så ros til gutteren for at tage imod det. Hvis vi kigger på resultaterne i de andre kampe, som vi stillede samtidig med os, så selvfølgelig Middelfart, der ligger under os, mens de andre, der ligger under os stadig i dag. Og det kan vi vel også, det kan vi jo bruge til noget. Ja, altså, der er i hvert fald nogle af holdene, der er kommet tættere på. For mig er det vigtigt, at vi viser ud på banen i dag, at vi vil noget, at vi forsvarer os, og at vi prøver på at opnå noget. Og det synes jeg, vi gjorde. Kvaliteten, den ved vi, den er der, og den skal vi bevise fra gang til gang. Men vi er ydmyge omkring tabelsituationen. Vi tager et point på både Brabrand og på FA, med 4 kampe tilbage nu. Så der har været hårdt arbejde i de sidste 4 også, og det gælder om, at vi tager en kamp ad gangen og viser, at det ikke skal være os, der skal den vej. Godt, Christian. Og den næste kamp kommer lige på torsdag, så det er lige om hjørnet, så lad os se, når vi kommer nærmere på det, og så tak for det. Selv tak.